Alle sammen og velkommen til en video. I dag skal jeg snakke om noget. Der er mange der spørger mig, hvorfor jeg ikke spiller Hunger Games. Og jeg har sådan filmet, jeg ved ikke hvor mange videoer på 3 dage nu. Jeg har bare aldrig heldet med mig. Så jeg synes bare jeg skal sætte til rette og se den her video her så kan I se hvordan det går, når jeg spiller Hunger Games. Nyd den. Det er nok det eneste Hunger Games der fucking kommer ud, fordi jeg så ring til sådan noget fucking shit, og man bare gal og fedt do billion, eller hvad man nu siger på spansk, engelsk, deutsch, ikke? Alle sammen og velkommen til en video. I dag skal vi spille noget survival games. Igen, okay, lad os se om jeg lige kan få noget ting, der kan så. Ja, vi fik endelig nogle gode ting, men vi dør simpelthen nu. Ej, hvor er det ret det der. Hvor fanden skal jeg lige vide det derfra? Jeg så godt den kiste dernede, men jeg bliver muligvis dræbt nu, ikke? For satan. Foran mig lige ind der. Prøv at se, jeg lige kiste, han lige går over der. I stedet for at følge efter mig. Fuck. Alle sammen og velkommen til en video. Alle sammen og velkommen til en video. I dag skal vi spille noget Hunger Games. Jeg skal I bestemme sig, hvad vi kalder det. Jeg nåede ikke lige få nogle ting, fordi at det fucker nogle gange, ikke? Nej, det er løgn. Fuck. Ej, fuck. Alle sammen og velkommen til en video. I dag spiller vi noget Hunger Games. Escape, hvad fanden I selv vil kalde det. Så vi lige kan få nogle ting her. Okay. Jeg tror godt, vi lige har en rigtig god start her. Det har vi også. Ja, tak. Er det dør allerede, mand? Fuck, der er en prøve, mand. Ja, okay. Jeg har en faktisk fin nok rute. Så jeg prøver den her på lidt af den vej. Ja, det er den her vej. Altså ender i hjælp. Ej, det gider jeg virkelig ikke. Brug min tid på. Det gider jeg ikke bruge min tid på. Det gider simpelthen ikke. Ej, det er fjov. Fjov, guys. Det er lige meget. Det er så dræb hende. Han har fået taget den kiste der, ikke altså, ikke? Det må vi bare lige tage, som det kommer og sådan noget, ikke? Håber ikke de her ting, de er blevet taget hernede. Det er ikke, ikke? Fuck, jeg bliver sur. Nej. Fuck, ikke igen. Oh my god. Og sådan kan det gå. Jeg har mange flere videoer, hvis I vil se fails videoer igen. Men det kræver I liker den her video her. Så tak fordi som er sådan en lille, jeg ved ikke om den er sjov for mig, men den kan godt være sjov for jeg. Ej, husk at like den her video her, hvis I vil se mere sådan noget
løjet her. Ej, det er ikke lort, det er ikke lort, det er ikke lort. Nej, det er ikke lort, det er ikke lort. Husk, don't ask me, motherfuckers. Ej. Jeg ved, don't ask. Ej, hvad skal min auto være? Hvad skal den være? Jeg har den bedste intro ever auto, så don't ask, signing off. Ej, sorry. I må havet, ja, herved, vi skal sige herved, fordi at vi står på hav lige nu, ikke? Ej, I må hygge jer. I må jo hygge jer. Ej, okay, hvad fanden skal jeg sige? 2 hours later. I må hygge jer. Hvad fuck var det nu? På land. I må hygge jer ligesom vandet derude. Peace. Subscribe. Like den her video.